Hej alle sammen. I dag vil jeg lave en frisyre, som er sideskilning. Super moderne her i 2009. Til det så skal vi bruge et produkt fra ID her, som hedder Soft Silver. Og det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil komme den i sådan lidt fugtigt hår. Jeg er nemlig lige kommet ud af badet, så nu skal jeg så til at style mit hår. Jeg tager sådan en lille klat her. Og fordeler godt i håndfladerne. Så skal det ellers bare ældes ind i håret. Og det er vigtigt, at man sådan lige husker at tage nok afhængig af, hvor meget hår man har på hovedet. Så jeg tager lidt mere og fordeler hænderne. Med voks i. Det er faktisk ved at være der. Man kan så lige supplere med at putte lidt hårlak i. Så det giver lidt bedre hold. Og nu vil jeg tage min slikkort solbriller på. Som jeg har købt inde på slikkort.dk, som er en super fed side, som jeg synes, I prøver at tjekke ud.